Hej og velkommen til den her video. I dag havde jeg så tænkt mig at snakke lidt om mine mål for 2022. I dag er det torsdag den 17. februar, så jeg ved ikke lige om det egentlig er lidt sent. Det jeg tænker med det her, det er ikke sådan at jeg vil nå alle målene-agtigt. Det er egentlig bare sådan at jeg sat nogle forskellige ting op, og så håber jeg bare på at nå en af dem. Og det tror jeg også godt jeg kan. Lad os egentlig bare komme i gang. Så indtil videre har jeg sådan tænkt på 6 ting, det kunne være. Og den første ting, det er at starte en LC1. Og jeg håber rigtig meget, at det kan blive på Stardust, altså henne på rideskolen. Og fordi jeg har reddet 4 dressurstævner nu, men det har kun været sådan en LD1. Og de har alle sammen været på Lucky. Men hvis vi skal starte en LC1, så bliver det ikke på Lucky, for han må jo ikke galopere. Eller i hvert fald ikke sådan særlig meget. Men ja, jeg håber virkelig, at jeg kan starte en LC1, og jeg håber virkelig, at det kan blive på Stardust, altså rideskolehestene. Og her den 6. marts, der kommer der et stævne, og jeg håber rigtig meget, at det for mig kan blive en LC1 på Stardust, og at jeg allerede har klaret den der. Så ja, det var egentlig bare det første mål. Nummer 2 ting, det er egentlig sådan lidt det samme, men det er alligevel et noget større mål. Altså, man kan teknisk set godt, men ja. Men det er så at starte en LC1, igen, men bare på Stjerni, og han er jo ikke en rideskolehest, så han står ikke hen på rideskolen, hvor stævnerne er, men han står rigtig tæt på rideskolen, så det ville faktisk være muligt at ride ham derhen til rideskolen, fordi vi har jo ikke nogen trailer til ham, men så skal vi også lige få lov til at starte stævner, og så ville Barky måske også skulle være i den anden hallen, fordi vi ved jo ikke sådan, hvordan han er uden Barky. Men det gad jeg bare virkelig godt at starte en LC1 på start. Stjerni, det er lidt svært, når han ikke er en rideskolehest, også fordi så skulle vi sådan starte som privat hest. Men ja, det gad jeg vildt godt. Det næste mål, det er så at prøve at springe lidt mere. Altså sådan, måske springe sådan lidt mere end bare sådan en gang om året. Altså jeg har kun sprunget en gang, og det var i november sidste år. Og det er sådan den eneste gang. Eller jo, jeg har sådan travet over nogle halve bomme på Amigo i september også. Men det var ikke sådan rigtig springen. Halve bomme, altså det er ligesom et kryds, bare hvor det kun er en halv bomme. Det var i hvert fald det, jeg mente med det. Og så gad jeg måske også godt bare sådan prøve at starte til spring hen på rideskolen. Fordi der er jo spring, men det er bare problemet, at det er kun om fredagen. Det passer ikke sådan super godt om fredagen, fordi at i sommerhalvåret er det også der, hvor vi rider Barky og Stjerni. Plus jeg går også til badminton der, så det vil bare være sådan lidt besværligt at sådan skulle ride 2 heste plus være til badminton sådan dag. Så ja, hvis det bare var, at vi sådan red på Barky og Stjerni lørdag hele året rundt. Men jeg gad vildt godt starte til spring, så måske det kan gå i opfyldelse. Og så havde jeg også sidste år blev jeg skrevet op til part hen på rideskolen. Nu har jeg jo allerede Barky og Stjerni som part, men det er kun 1 gang om ugen og sådan noget. Og så havde jeg så også blevet skrevet op til part på rideskolen, hvor det så er 3 gange om ugen, hvor man har valgfri ridning om lørdagen, 1 times dressurundervisning, og så kan man vælge, om man vil have spring eller dressur. Og det vil jeg virkelig også gerne, altså. Ja, så vil jeg nemlig også sådan lidt få spring med, måske. Men ja, det gad jeg også rigtig godt. Også fordi, så det måske, hvis det her går i opfyldelse, ikke, så vil det med LC1 også gå i opfyldelse. I hvert fald med Stardust, eller Amigo, eller Muffin, eller et eller andet. Nok ikke med Stjerni, men ja. Det gad jeg også godt. Et mål, jeg sådan virkelig har med Stjerni, udover at starte en LC1 på ham, det er at sådan galopere lidt mere end bare en volte, fordi at lige nu galoperer jeg kun på ham i volter, altså sådan en 20 meter volte. Fordi at han kunne godt sådan, vi ved ikke rigtigt, om jeg ville kunne kontrollere ham, hvis at vi gjorde det hen ad langsiden, eller lavede noget andet, så det mit mål med Stjerni, det er virkelig at kunne noget med at galoppe med ham, uden kun en volte, sådan både at kunne det rundt på hele ridebanen, men også sådan, måske kunne lave sådan, måske prøve at lave en skråt igennem, og så sætte i trav, når vi er færdige, for det er nok ikke lige sikkert, at han bare kan lære at chancere. Altså bare sådan prøve at lave nogle lidt flere ting end galop, end bare en volte, fordi at bare prøve at kunne lære at kontrollere ham på hele banen, uden det skal være en volte. Det er virkelig et mål med Stjerni. Det sidste, altså det er ikke sådan rigtig et mål, men det er måske at kunne sådan ride Barky lidt mere, og prøve lidt mere med ham. Og jeg tænker også, at jeg snart vil prøve at ride ham igen.
Bare hvor vi rider på banen hele dagen, fordi at han trækker ret meget på tur, men det gør han ikke sådan lige så meget på banen. Så snart så skal jeg også prøve at ride ham på banen. Og det glæder jeg mig også rigtig meget til. Han kan virkelig godt lide at gå hurtigt, og Stjerni, han er ikke sådan helt ligesom ham der. Jeg håber på at ride Baki lidt mere, og ligesom kunne ham lidt mere. Fordi at også prøve at galoppere på ham, det kunne også virkelig være sjovt, fordi at når han galopperer, så galopperer han ret hurtigt. Så her i februar eller marts, der vil jeg måske lave en video, hvor jeg rider ham. Det håber jeg i hvert fald, jeg kommer til på banen. Så det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, at så mange som muligt af de her mål og drømme, kan man måske også kalde det, de går i opfyldelse, og at vi kan nå mine mål. Altså mig og hestene. Altså jeg ved godt, at det nok ikke bliver dem alle sammen, men bare i det mindste et af dem. Det håber jeg rigtig meget.